virkning. Det tog Jens 4 eller 5 gange. Det mærket lavt, fordi han simpelthen kom for langsomt omkring, når jeg ikke fik støtte og sådan noget. Ja. Så kunne jeg tage på det mærke. Ja. Jeg vil sige, at der var mange af jer, der vendte lige hårdt nok. Jeg siger, du vendte lige hårdt nok, og så sagde jeg til dig, og du holdt op med lige med det samme. Og jeg kunne se, der var meget mere for på hver eneste gang. Det der med at smide ord på, den lige der efter hejstop, det er vel nogle lidt på to. Det er den der vej. Og så når vi derovre, så er det kurs, så kan man lige fine sådan det. Og ikke sådan i bordet, men han kan i hvert fald lige en tur rundt, og så køber på, når jeg så kommer vi herover. Så vender vi her, så tager vi lige en halv ind igen. Og du gjorde det ikke i dag, du burde huske det efter. Det var sidste gang, der var det helt galt. Ja, det er helt galt. Er det da ikke meningen, at det er? Er det ikke meningen, at jeg skulle have gjort det igen? Ja, du skulle gøre det igen. Jeg skulle have gjort det igen? Ja. Skulle det? Ja. Så du må sagt til dig, den her gang også, og næste gang, og næste gang. Ej, lige rigtig godt. Ja. Du er bedre til at holde den på højden. Og det var, jeg kan ikke høre, hvad jeg tænkte på sidste gang, hvor vi var ude at strække, hvor du lige havde sådan nogle ture. Og så tager jeg til Aalborg for en 3. plads. Hvis du har lavet, så er en lille bitte halvdelstur i hver salat. Så er det. Så siger jeg slet ikke noget, Louise. Du kunne ikke skrue ryg. Så er du så stille her. Hvad siger du? Vi lavede dengang bare med 2 motorbåde, og så skulle man til folk sejle op til den ene, så der blev mange kamp på mærker. Ja. Men det her, det kan i hvert fald ikke så meget kamp med krydsmærket. Men det kan i hvert fald kamp med bundmærket. Der var der bunkebryllup hver eneste gang. Vi skal forberede os. Erik, du har nok en masse, du siger også. Jeg tror, vi har 5-10 minutter nu. Det virker som om, at topmærket og bundmærket, det er en stor overraskelse for hver gang. I kommer hen til det, og så starter I med, så flår I roer, og nu skal den bare derned af. Det skal den også. Men når I trækker i roer, specielt i dag med så meget vind, når I trækker i roer og begynder at dreje uden at justere på sig, så du slet ikke sejle. Du er slet ikke sejle. Ja. Så bremser I båden. Og den vil heller ikke styre så godt, som den egentlig kan, fordi der er masser af fart. Prøv at slække 20 cm på bommen til at begynde med. Så vil I mærke, at trykket går af roer. Det bliver pludselig løst i hånden på jer. Og så slækker I det sejl, hvis I har mulighed for det. Prøv at kigge op på jeres vindeks. Nu skal vi prøve at øve lidt. Prøv at kigge op på vindeksen. Og så justere sejlet hele tiden til den hastighed.